Jeg hedder Mette Simonsen. Jeg læser byenergi og miljøplanlægningen på Aalborg Universitet. Jeg går på 6. semester. Det betyder, at jeg bliver bachelor her til juni. Det var til åbent hus i starten af marts. Og jeg var inde og høre om byenergi og miljøplanlægning og landinspektør og geografi sammen. Så gik det bare op for mig, da de præsenterede byenergi og miljøplanlægningen, hvordan det bare appellerede til min profil. Noget af det, de lagde vægt på, som ligesom betød noget for mig, var det her med, at man kombinerer det bedste både fra den samfundsvidenskabelige verden og fra den matematiske naturvidenskabelige verden, og hvordan man får lov til at arbejde med sådan virkelige problemstillinger, og det er ikke bare på et teoretisk niveau nede i et forskningslaboratorium, men at vi rent faktisk går ud og arbejder med virkeligheden. Jeg interesserer mig særligt for byplanlægning og herunder rigtig meget mobilitet. Jeg synes, at det er interessant at undersøge den måde, vi opbygger vores byer på, og hvordan vi kan gøre det mere i en mere bæredygtig kontekst, dels i forhold til de klimaforandringer, vi ligesom står overfor, og i fremtiden vi står overfor, men også hvordan vi på en smartere og mere bæredygtig måde kan transportere os rundt til de forskellige funktioner, der nu er i byen. Hvordan vi skaber nogle transportsystemer, som appellerer til folk og gør, at det passer ind i folks hverdag. Når jeg er færdig med bacheloren, så vil jeg gerne læse byplanlægning. Det er den, der hedder Urban Planning and Management. Og den tiltaler mig mest, fordi jeg synes, problemstillinger omkring byernes udvikling er rigtig interessante. Især i det her klimaperspektiv og transportperspektiv. Og det er en stor del af det, der er på UPM. Overbygningen. Jeg forestiller mig, at jeg skal arbejde med byplanlægning. Og som jeg nævnte, så synes jeg, at transportplanlægning er rigtig spændende, men det er ikke et must. Altså, jeg er stadigvæk ved at finde ud af, hvad det skal være, og det tillader uddannelsen også. Og så skal man selvfølgelig vælge en overbygning, så man skærer jo noget fra på det tidspunkt, men jeg oplever det som, at når jeg lukker nogle døre, så åbner der sig nogle nye for mig. Og det synes jeg helt bestemt, at overbygningen kan gøre for mig.